Hej Brian, kan du ikke lige prøve at starte med at præsentere dig selv? Jo, mit navn er Brian Langvad, og jeg er afdelingslæge i Ungecenter, som er socialpædagogisk tilbud for unge op til 23 år. Og udover at have kontaktpersoner tilknyttet i Ungecentret, så arbejder vi også med rusmiddelbehandling af unge under 18 år. Yes. Og vi har jo nogle fælles unge, Højmarksskolen og Ungecentret. Ja, indimellem er der elever heroppe, eller faktisk ofte, som har nogle problematikker, der gør, at man har en kontaktperson, eller der er en rusmiddelproblematik. Og så har vi et tæt samarbejde med kontaktlæreren heroppe, hvor vi er med til sammen at give den unge et fundament for at komme videre. Det vil sige, at den unge kan måske have svært ved at fortælle læreren noget heroppe, og der kan vi så være behjælpelige, og den anden vej rundt os. Sådan at kontaktlæreren kan kontakte os og sige, jeg tænker lige, der er noget her, som den unge har svært ved. Så vi har et tæt samarbejde med læreren heroppe. Så hvor Højmarksskolen jo har fokus på undervisningstiden, det der foregår sådan i undervisningssituationen, så har I hånd om fritiden. Det er rigtigt, at vores arbejde ligger i trivselen uden for skolen. Og tingene hænger jo sammen, så derfor er det vigtigt, at vi har det samarbejde med skolen heroppe også. Vi har jo også indimellem, så indkalder vi sådan til lidt større møder, når vi ser nogle problematikker, som rækker lidt ud over dagligdagen, kan man sige. Så inviterer vi jo til det, vi hos os kalder netværksmøder. Hvad siger jeres erfaring omkring det? Jamen ofte er det en god idé at deltage, men det er sådan set hver gang en god idé at deltage i netværksmøderne heroppe. Også for at lave den der heltidsorienterede indsats omkring den unge. Fordi man kan ikke sådan adskille tingene, skole, fritid og familieliv og det hele, det hænger sammen for den unge. Og det er derfor, det er vigtigt, at vi får lavet de netværksmøder og deltager i dem alle sammen, alle dem, der har mulighed for det, så vi kan hjælpe den unge bedst muligt. Kan du se nogle resultater af det samarbejde, vi har haft gennem efterhånden en del år? Ja, jeg kan sagtens se nogle resultater af det samarbejde. Det sker måske ikke lige fra dag 1, at der kommer et resultat omkring den unge. Det kan godt tage nogle år, men som jeg sagde før, vi har et godt fundament for at hjælpe den unge videre, og det er det, vi ser med de resultater, der kommer heroppe fra. Der er rigtig mange, der faktisk kommer godt videre, når de kommer fra Højmarksskolen i samarbejde med os. Tak skal du have.